kristendommen siger ikke noget om organdonation som sådan, fordi på det tidspunkt, hvor organdonation blev opfundet, der var kristendommen, den er noget ældre, og den kristendom har som sådan ikke gjort sig tanker om organdonation. Men vi har jo et billede af, hvem Gud er, og vi har et billede af, hvad livet er, hvad menneskers liv er. Og der kan jeg ikke lade være med at tænke på, at vores billede af Gud er, at han er en kærlig far. Guds væsen er kærlighed, og menneskets liv er en gave. Og når vi har fået en gave, så hvis vi ikke har brug for den gave mere, fordi vi skal i kristendommens forstand tilbage til vores far, når vi dør, så vender vi tilbage til Gud, og så har vi jo ikke brug for den krop, som vi har fået som gave. Og så i kristendommens væsen, så vil man sige, at alt i vores liv handler om, at den gave kan vi godt give videre. Når vi er i live, så skal vi give den gave, at vi kan gøre, hvad vi kan for vores næste. Og når vi ikke har brug for vores egne organer, så er det en smuk gave at give videre til nogle andre, som kan have brug for dem og kan få et liv. Alt i kristendommen handler om, hvad kan jeg gøre for næsten? Kristendommen handler basalt ikke om min egen lykke, men den handler om, hvad kan jeg gøre for andre? Og der vil jeg sige, i forhold til, hvis jeg ikke længere selv har brug for den krop, som jeg har, fordi jeg ikke kan fortsætte livet, så er det også godt og smukt i kristendommens væsen at give den gave videre. Altså hvis man tænker, kommer vi til at mangle nogle organer, hvis vi har givet nogle organer ved organdonation, når vi ikke selv har brug for vores organer længere, vores hjerte, lunge eller hvad det nu kan være. Har man så en mangel, når man kommer i det evige liv? Så vil jeg sige, det er faktisk at tænke for småt om Gud. Altså, Gud er i kristendommen så en stor kærlig. Guds væsen er kærlighed. Og jeg er sikker på, at Gud skal nok ordne det på bedste vis for os. Også selvom vi skulle mangle nogle organer, når vi dør. Troen på kødets opstandelse er i sidste ende troen på Gud. Og hvis vi begynder at sige, jamen så kan kødets opstandelse jo ikke findes, hvis jeg ikke har mit hjerte med mig, eller mine lunger med mig i min grav, så gør vi altså Gud meget lille. Jeg ser Gud som stor og mægtig og kærlig. Så det skal han nok klare.